10 point, det var nok. Vi har vores egen plads. Vi har sådan set det at komme igennem det nu. Så kan nok det her bygger det nok. Det er, at I skal have en kæmpe tak. I har virkelig gjort det indtryk på hele løberingen, jeg må sige det sådan. Og det er en meget imponerende måde, snakker alle om det. Altså, positivt eller negativt? Positivt af helvede til. Det er super fedt. Og alle ingeniørerne står og kigger op i loungen og kan næsten ikke være med at grine, fordi de er bare fyldte. Og så kommer de til at give op på stedet, så er det også fyldt. Altså, det er super blæret, og I gør det virkelig fedt. Og jeg håber, at vi i det mindste kan fejre en sejr med i morgen. Ja. Det vil jeg gøre mit. Det vil jeg gøre. Så nyd aften. In der Silberklasse, die man ist jetzt hier am Start. Alles gut. Og vi står hoften, oder? Ja. Så har jeg kørt den anden klasse med det der. Men det giver ikke mening. Men jeg kører den anden. Jo, det må vi faktisk gerne, fordi vi begge to er sølvkører. Vi kører den blevet silver. Vi må selv bestemme. Men det giver ikke mening, at jeg kører. Hvis jeg nu har kørt hans klasse, så er jeg vel 1'er med 4 timer. Men han er jo et 18'er i den anden. Og nu er vi 4 og 6'er. Det er meget bedre udgangspunkt. Og det der problem, de har gjort. Jamen, de har gjort det. De har byttet kørende. Middleton, der kørte sammen med mig, er den langsomste af kørende. Og Triver, han er den hurtigste. Men de valgte at smide ham sammen med AM'erne. Og I skal starte det løb, ja, vi kører. Ja. Og det vil sige, de satser på det. De satser på at vinde i dag 100%. Og så være rimelig sikker på, at vi andre vi fucker lidt op, og så har de et lille forspring til i morgen. Men i morgen, hvis vi kan lave point på dem i dag, så er det os, der kan køre safe i morgen. Næste